var der simpelthen kommet flere challenges til de her. Ja, det er det, fordi jeg har fået til upgrade vault, det venter jeg lidt med. Jeg har challenges, hvor de hen, de er her. Og hvad skal man så, ting og sager? Vi skal scanne de der henchmans i different matches. Cross weapons. Ligesom der der. Hvad er der her? Okay, kills i Sweaty eller The Agency. Det er den samme, der er der. Og med, ja, okay. Slurpy? Pestis Pleasant eller Slurpy? Og nogen, der er sådan over det hele. Fish with Explosive, okay. Damage, mens man er i motorbåd. Decoy granater. Armor boxes. Limited mines eller... Det 4. Okay. Burde kunne lade sig gøre. Og så skal vi simpelthen herind i dag, når vi er færdige, og så skal vi vælge imellem. Der er sikkert rigtig, rigtig høj lyd på, er det ikke? Nej, hvordan er det, man? Her. Jo. Ja, og jeg ved ikke helt, hvad jeg vælger. Ja, det er mit første rigtige spil. Ja? Nå, er det rigtigt? Så er vi ligesom i gang. Der er sådan nogle bots, du bliver rigtig, rigtig glad for, Isko. Det skal du glæde til. Det tror jeg ikke. Vi skal have landet, vi skal have keys der et eller andet sted. Det var vist Pleasant og Slurpy, tror jeg. Skal jeg så suske til Slurpy? Yes. Hvor snur det er fedt. Nej. Jeg tænker, og... Motown, det er måske det at være en lille den der racerbane der. Det kunne give god mening. Ja, det gør nok rigtig. 22. Jeg rammer ham. What the? Jeg er ikke tilfreds med det. Han vil nok prøve at raise ham der. Jeg tager lige Esbos gold. Au, du skældet. En kiste er åben. 2. 1. Ja, det er også fint. I skal åbne en armor box også, så skal man i different name locations. Ah! Okay, au. Okay, okay, han er på controller. Det er sidste dag, du har været controller med. Nyd det. Eller i hvert fald have det der laser der. Au, for fanden. Jo, den er lige der. Det er bare trygge. Altså ikke lige magten, fordi der er nogle ting i vejen. Ja, okay. Ah, okay. Men skal vi så lade en Pleasant? Ja. Ah, nej, her. Jeg tager lige noget liv, og så prøver jeg lige at gå over til sagen. Hvad fuck er det? Shakedown? Hvad er det? Ja, yeah, det er sådan noget nyt noget. Så kan du samle dem op og lige ryste dem, så du ser, hvor dansk. Hvor deres teammates er. Det er smart. What? Hvor er ham der? Der er en AOG, okay. Fuck, oh god, jeg lort dig ind. Åh, yeah. Ja, jeg kan friske med den her shotgun. Det gør du. Jeg kigger, så roligt, bare roligt. Der var en der. Nice. Er der en ven her, tror jeg? Er han venlig? Hej. Han giver mig alle sine våben. Hej. Er han venlig? Stoler jeg på ham her? Jeg ved ikke, om jeg stod. Okay, tak. Tak. Jeg teamer lige med en her, er det okay? Tak. Hej. Skal jeg nakke ham? Ja, jeg nakkede ham lige, han var alene. Han gav mig alle sine våben. Hvorfor ligger der sardiner helt? Nå, der har været nogen her. Men de har ikke taget trucken. Okay. So bad. Ej, det er ikke nogen ordentlige gamers. Hvorfor næsten? Okay, den viste en forkert challenge. Sådan der, okay. Og så Risky og banen der. Skal vi gå op til den der bane først? Den er nok højst sandsynligt ikke i næste zone. Ja. Yeah. Hvor er vi smadret ham? Ah, nej. Fordi jeg skyder smadret munden. Og det var mig, der lige gjorde det. Det er fordi han så... Der er også boys her. Okay, han så så trist ud. Skal vi lige gå derop, som vi har klaret det hele, eller skal vi bare fight? Ej, skal vi lige... Lige i gang. Grappler eller sådan noget, ikke? Det er selvfølgelig rigtigt. Han har 50 lyd her med. Der er en, har grappleren. Minimum 50 lyd, den der person. Deroppe, den flyver på en eller anden mærkelig måde, jeg forstår. Han har en grappler. Og han er nok. Der var en lille zone, der også blev ridset. Og han havde skarn. Der er mange folk ude for zonen også.
Ja, det er derfor, den er broke. Men der er så kun en af dem. Tal den som et mit bossvåben. Jeg har ingen idé om den til dig. Det gør den. Okay, så hold lige den her også, og så smid den igen. Vi får lov til at holde. Yes, det kan du. Det var risky. Fik jeg kun en. Fik du to til? Jeg fik to, ja. Jeg lige holde skæren her. Du. Kan jeg godt... Jo, jeg kan godt løbe fra den her. Jeg vil lige... ham der, han... Ikke skud... Nej, ikke gør det. Ikke gør det. Han prøver at snipe os. Don't do that. Det er pisfarligt. Han står op. Ja. Der. For helvede. Han fik isko. Han fik isko. Jeg laver Riz og Isco. De fighter over bag ved to hold, så det er lige med. Der er to hold, der fighter. Jeg får ikke med Isco op. Hvor var du bare skulle løbe med Saki i stedet? Ja. To af dem har ikke noget skørt. Han har en SMG også. Satans. Han mangler lidt en SMG. Jeg lander på den her. Det er måske ikke det smarteste, jeg nogensinde har gjort. Ja, fordi våbnet røg ned. Det er overhovedet ikke det smarteste, jeg nogensinde har gjort. Det er ikke en vej, som jeg kan lade dig at rushe. Hvad for noget? Det er ikke en vej, så kan jeg se. Kan man ikke? Er det ikke kommet noget nyt? Spæk til dig. Det... Satans. Ja, det der sker, det er, jeg lander øverst. Og så åbner kisten. Og så våben det ryger ned fra den der store skorsten. Efter du grim. Ja, fandt. Det er fucking sejt. Jeg har ikke set det før. Var det sådan i juletiden? Var det? Ja. Nå. Jeg så det i Isofjom i går og tænkte, joik. Ja? Har du klaret nogle challenges, Ikke. Dem, er der kommet en ny dag? Ja. Det er der. Så nej. Det er okay. Er det kun mig, der har sådan netproblemer i Fortnite? Jeg har ikke penge, men den der connection er bare dårlig. Så du har ikke netproblemer sådan generelt, synes du? Altså, det er jo mine penge, der plejer at være høj. Nu er det bare... Ja, nu er der bare sådan ekstra op hele tiden, og alt er sådan lidt lavet. Med motorboat, det er lidt træls, man ikke kan partices på den. Det er sådan en træls en. Hvad skal man? Man skal gøre 200 damage, mens man er i en motorbåd. Kan vi ikke bare alle sammen være i den? Jo, men vi skal så ramme 200 hver. Det kommer til at tage lidt tid, men... Hvorfor? Skal vi køre den på det tønder? Det der skal jeg ikke køre det, det er, vi alle sammen får en hel snipe. Det er rigtigt. Så kommer vi et helt hold med 4 mand løbende. Smæk, så ligger de der alle sammen headshot. Se, det er faktisk... Det er jo smart nok. Når så man skal være i den, og så skyde for det. Ja, enten med våben, eller bruge den der kanon der. Der er allerede en, der er landet. Det er et sæt. Bimse. Det vil jeg da godt. Jeg har ikke engang lovet kønne. For mig er kønne ikke med. Altså, jeg er jo også lidt af et klog menneske, så der skal jo meget til for at love mig. Au. Glem hvad jeg sagde. Au. Nice. Altså, for helst nu. Han er jo død. Spændet. Ej, hvor ser du sød, når du står her og racer mig, Bimse. Er vi enige? Ja. Pis godt, den. Ny frisyre. Mm. Hey, der står en over på det ubrugelige hus. Han har ikke mere skjold. Hvad sad, man? Sneaky Bish. Der er også en sneaky bitch over Bimse. What? Det var så det, HP. Ja. Yeah. Er der på stykker på det ubrugelige? Han er et HP. Han er... Hvorfor er han ikke død? Nå, han er... Hvorfor ikke? Oh my god. Men han er død. Ja, det er det, jeg siger. Jamen, det var han ikke på min. Bimse har tekniske problemer. Hvorfor? Bimse har tekniske problemer. Ja, det er han også. Jeg skal igen starte med os. Jeg ved, det spiller en til lader, det var en anden. Igen. Oh god, det er dejligt. Der, jeg har ikke haft hitmarkers på ham endnu. Der er stadig tag. Jeg skød ham igennem taget. Det var spændende, når du er gang i, Bimse. Jamen, jeg ved ikke engang selv. I skulle nå igennem taget endnu. Ej, jeg har fået en fiskeglider.
fiskeglider. Ja, sådan en skeletfisk. En pisgrim. Det er helt kogt, jeg ved slet ikke, altså. Har du været inde på sådan nogle sider, hvor der står, at der er en eller anden sød asiat pige, der gerne vil fuck dig? Dem får jeg hele tiden på Facebook. Ja. Hvad? Nogen, hvor der kommer sådan en billede af en eller anden pige, og så står de i en by, at du han gerne vil mødes og have sex. Og så klikker man på dem, og så går det galt. Det er sådan noget, Bimse har gjort. Oh. Så de har simpelthen taget mit foretegn med. Ja, nemlig. Ja. Så du havde den Rare Galaxy skin, så tænkte de, den account, den vil jeg gerne have. Mærkelig. Ja, okay. Jeg har alle mine kister. Det er correct. Jeg er ikke der bedst. Ja, han er nok. Der er flere. Ja, han er i dukket. Hvis der er en keys, kan du åbne den for mig? Åbne den? Jamen, jeg er færdig. Så tænker jeg, det er bedre, du får... Ja, jeg har åbnet en. Ja, det er det, jeg tænkte. Så tænker jeg, kunne du lige åbne den for mig? Okay, jeg tænkte, han er lidt længere bagved. Hvad er det? Og det er decoy. Der skal lige kaste to af os. Der er en, der vil kaste den sidste. Ja. Hvad så? Det der. Det var hvad der skete. Nå, okay. Så går jeg sgu åbne den kiste selv. Det er lidt ærgerligt. Jeg skal... Man skal fiske med explosives tre gange. Så jeg tænker, der bruger jeg bare lige båden. Kan man det? Ja. Men du får ikke nogen gode ting med det. Du får de der dårlige fisk. Har du sådan et våbensakke? Jeg lige kunne prøve at holde. Hold? Lige holde våben her. Mange tak. Au. Ja, sådan. Det gjorde slet ikke ondt, det der. Jamen 150 dernede. Så er pig mine venner igen, mate. Nu stopper jeg med grappleren hende der. Han er død. En vil have grappleren. Hvis der er sådan en RPG, så er der lige en ting, jeg kunne tænke mig at prøve. Bim, skal lige holde den der, Bim? Skal lige holde den? Ja, hvor er det? Yeet! Ja, når du har en heavy sniper også, okay. Ja, så er der en. Der er en, der rammer ham der. Synes der nok. Okay, så den sidste er på mig. Ja, okay, den sidste er ham, vi skal gøre det der. Okay, han bygger lidt meget, men okay. Jeg kan ikke ramme den. Jeg har stået en. Okay, ja. Yeet! Han er her ikke! Han er sikkert inde i en box. Op og rest ham, op og rest! Ja, gå over. Kom. Moral support, kom så! Ej! Pille ved mig, boys. Er du nogen sådan blevet pillet ved en ab? Ja, lidt. Ja. Han kommer ned på dig! Oh, for satan da, han kom lige der. Jeg lander det er frækt. Ja. I am so dead. I nakker mig. Nej. Der er en, der tænder sig i slutet, som bruger vildt. Okay, han har ikke flere match. Ja, det... Lige noget, der bliver. Jeg har spadet ham inden. Oi, jeg greb ham. Nej! Nice. Han prøvede at grabbe væk, så rev jeg ham tilbage med harpunen. Ej, det var sjovt, at han døde af det. Very nice. Altså, jeg har fundet en cheese. Så det er en god landing, ja. God spiller. Der er nok en ud vest. Men nok ikke er blevet taget. Du får det rør det. Så nummer 2. Og 3. En laser. Get in. Fuld fart fremad. Ikke meget fart fremad det her. Jamen vi skal lige. Han er low. Hvad tæller det, hvis jeg... Bare skal... Prøv at lidt til dem. Ja, ja. Og for helvede. Hej. Han er død. Jeg fik hjælp. Jeg tror bare, fordi han er død. Ja, det har jeg. Skide godt. Jeg mangler stadig lidt damage, tror jeg. Ja, jeg mangler lidt. Han nok. Han kommer lige med på båden. Oh. Han er 300 meter lige bag os. Han er low. Fuck, jeg er død.
Ja. Au. Det var også lige. Ej, han er bot ham der. Men jeg er en minigun. Okay. Rolig. Og så blev du sniped. Okay, rolig. Gå ind i zonen. Nej, hvem siger? Nej. Stop. Det er en kæmpe bot, altså. Ja, det var da ikke på hold, det var to hold, der var skyret her. Vent. Robot! Ja. Det er gået hen til mig, altså bare mok og fjerner halvdelen af mit hold. Hvad foregår der, drenge? Jamen, det der sker, det er, at han kigger ud mod vandet. Så kommer han rundt med hjørnet, og så vælger han bare wallhack mig, eller aimhack mig. Okay, Midas han er ja, men den der drumgun der, den er stadig langt til 4 gange i et game. Ja, han er ved at res en bot her. Scan, ghost. Døren er allerede åben, men jeg scanner ham lige alligevel. Nej! Er der en ekstra henchman? Han er blevet ud, mens jeg står og scanner ham. Dit kort får jeg sgu ikke lige i forløbet. Er du helt... Shit, han løber videoen. Nok. Ja, der er som Zoe. Zoe nok. Dommer. Gønne. Hvordan rammer det der ikke? Kan du forklare mig det? Han har launch på nok, ja. Er du om bag bakken, jeg ser dig her. Ja. Han er en af launchet, ja. Han er laser. Ikke mere skørt. Det kan være, han bare vil redde sine teammates. Det kan også være. Jeg har også et launchpad. Nu kan vi komme. Kan du launchpad for mig? Nej. Ikke nu. Han rebooter. Han døde ham, der prøvede at reboot. Ja, udsynligt. Åh, Bimse. Jeg havde ikke... Nej, jeg fik ikke Bimse. Nå, jeg lige skulle. Ja, undskyld, Isko. Jeg er en, der meget gerne vil... op til mig her. Giv tiden. Åh, okay. Oh, fuck. Ja, selvfølgelig. Ja, jeg tog mig. De har også lige fået et omgang. En jakker mig bare. En kreds. Så lad det være. Beach. Han ved. Ammo box. Jeg skulle lige så sige. Der løber en. Det er selvfølgelig din decoys. Skide godt. Ja. Yeah. Ligesom sådan jeg sagde, jeg var meget klog før i dag, så er det bare at gå ned og bakke sådan der. Jeg skal lade mig sige sådan nogle ting. Jeg mangler én. For helvede. Oh, han one-tagger mig. Fordi jeg kun har 150. Oh my god. Den tjener til dem, de stopper med en hævesniper. Det er værre jo, de små svin. Ja. Jeg kunne sætte mig ind i båden. Det er modigt, når de har 2 hævesniper. Det var ikke smart. Ramp. Jeg skulle bare have en attack, og jeg fik det ikke. Så... ja. I midt i skudzonen. Tofrontskrig. Au. Drenge. Vi har set jeres rigtig flotte... Relax, altså. Get absolutely fuck that face hit. Fake. Det var ikke et fake hit, Mange. Oh. Der burde du være sniper i busken. De gør det, så er det krat ind med for meget. Vi kan komme her nu. Eller... Hvis du får lov til det her. Double so sneaky! Holy shit! Åh, han var bare ind i min box med en heavy-sniper. Crazy! Og han one-shotter mig med en AK. Oh my god. 3, 2, 1, go! Hvis han nu skubber mig, jeg bliver mad. Han død. Det gik jo godt, det der. Jeg stod bare kigget på mig, det vi snakker om. Det var lidt sjovt. Åh, vi kan ikke sange på dig. Jeg røg nu. Jeg er fucked hernede, jeg kan ikke gøre noget. Jeg må se, om jeg kan få heavy sniper ind i det der. Ja. Okay, der er Midas, skal spørge den. Ja, kan jeg komme herud? Kan jeg få et våben? Skaldet.
Oh my god, der var hovedet på min minigun. Don't. Åh, han er sådan spot. Man skal ikke kæmpe noget med en god tag. Han har tænkt ikke sat mig liv. Okay. Så jeg skal have... Han ligger sammen den. Okay. Jeg kommer. Han dominerer altså. Han er ren aimbot i dag. Ja, den gør sgu ondt den der. Kom tættere på. Ind ad døren, mate. Han er nu. Lol. Lol. Han så bare mig, og han ville bare gerne have mig. Han er din ven om det her. Yep. Nå, måske lige finde en, og er der en håndlanger? Er der sådan en dør? Er den her dør åben? Nej, det er den ikke. Og ikke... Der flipper i sig. Okay, jeg lige ved at skrive den dør. Du må have stadig kitte. Jeg mangler et, jo. Ham den her, der er sådan en rap. Lige sådan noget. Nice. Det var Ej, det var meget godt kalkuleret det her. Fuck, jeg gav meget damage. Jeg fik heldigvis et kill. I spot a gist. Scan. Det var really nice. Den her. Så er der med den også. Veldig really nice. Ikke den sidste så. Jo, den sidste jeg mangler. Har du alle ammo boxes også? Ja. Ja, det er også min sidste. Alright. Så får vi lige... to heavy sniper. Vinder game. Ja. Heavy snipers! Ja. To heavy snipers. Ui. It's meant to be. Sådan, det er easy peasy. Very nice. Nu har vi skudt on med dem alle sammen. Og jeg får en loading screen. Ej, den er jeg glad for. Oj, vi er blæst. Han er død. Kom igen, mate. Vildt nice. Nu er vi kanskje med heavy sniper. Det er ikke vores lead, eller hvad? Det kan vi også gøre. Der er ikke noget raw heal. Jeg overvejede også bare at tage med en heavy sniper, men jeg tænkte, at de andre vil nok høre os. De små svinehunde, de vil zone fight. Ja. Man ved det. Nemlig. Jeg har meget healing, hvis han skal overleve. Han døde der. Kom igen, min ven. Kom igen. Og så er en, der kigger her. What the fuck? Ja. Bare helt ved, jeg ikke klar. Ja, de vil bare gerne ind. Nej, mate. Han nok. Han er okay, han er skjold stadig. Han er ikke noget skjold. Ja. Han død. Nice. Han er skjold. Åh, nej. Jeg har ikke noget ekstra i min. Jeg har, hvad hedder det? En lille smule shield. Prøv at komme lidt. Han har ramt 50 hvid den ene. Nej, det er den. Nevermind, der skal holde på solen. Nej, det er din decoy nu, man. Det er min decoy. Det er som jeg... Åh, fuck. Okay, det var det. Nu er jeg faldet for den før. Han er knocked. Nice. Skidt på. Han kommer op. Han død. Nej, jeg var død. Jeg siger ikke, at du predicted det her game til perfektion. Men det gjorde du lidt. Jeg ved ikke, om det er mest episke game. Har vi 3 kills eller sådan noget? Du sagde, vi fik en heavy sniper hver, og vi klarede vores challenges, tror jeg, du sagde, og vi vandt. Så skal vi ud og så er der style. Det er rigtigt, der style. Huh. Det var altså godt, at det er det mest episke game, men det var et godt call. Big gamer call. Jeg er meget i tvivl, må jeg sige. Kønne for helvede, det skal du ikke være. Det er jeg. Fordi jeg synes... Jeg synes, den hvide er det federe skin. Men jeg kommer ikke til at bruge rigtig nogen af dem, tror jeg ikke. Og backblinket og pickaxen er federe i sort. Der er jo ikke lige så meget tvivl. Når jeg først vælger en vej, så går jeg den vej hele vejen. Ghost Gaming! Jeg tager Shadow. Men jeg kommer ikke til at tage Shadow hele vejen. Det kan jeg lige godt sige nu. Destroy Shadow Dropbox. Using Explosive. Det vil jeg gerne. Hvad skal jeg så?
Alan says, destroy ghost drop boxes using explosive. Okay, jeg kysse den her XP coin på vejnede. Det kunne jeg godt. Slavet med. Jeg har en harpoon fight. Shit, de rammer ikke. Jeg ramte ham! Kommer jeg så lige med våben. Ja, det du hacker i vores harpoon fight. Det er lidt cheating. Warpain. Den så jeg sgu ikke, den der. Den. Og der. Det var en. Jeg tror ikke, der er to i samme by. Jo! Jamen det er. Ja, det er jo, okay. Det. Det er dårligt. Men er der så slet ikke nogen, så er der måske slet ikke nogen shadow her? Ja, det er der. Der er en her. Ja, så er der nok også to af dem. Kom tilbage, mate! Mate, why are you running? Don't mess with the harpoon gang! Ja, det tror jeg ikke, de er søde om det. For guds skyld, det er pisse tavligt. Ja. Ja, det er vores redningsmænd, dem der. Og hans ven står på afstand og skyder. Fra en kant. Jeg har stået 0 Mattis. Jeg har 30. Åh, han kommer til at nakke spektrum, han er begyndt hjemme der. Ja. Han har skaldet ham der, Iris, eller hende der. Og de er begge to skaldet. Der er nogle andre, der bare står og holder os udenfor, tror jeg. Kom den ene igen, det skørte. Det er nogle, der er dobbelt heavy sniper igen. Altid. Han har skaldet igen, han er low for dig. Kom her hernede. Han er nok. Jeg er ikke blevet mad. Oh, nej! Du yeah. Kan gøre det nu, Camille, du kan gøre det! Ja, men er ikke nogen mad. Fik jeg der. Vi har. Ja. Der var nogen, der holder mig ude. Satans. Ja, de er skuffet, når man ikke har nogen match, så vi holder ud af stormen. Og de sidder bare med to heavy sniper, dem der. Det ser vi. Er der skuffet. Men vi fik vores nye style. Det gør vi. Kan vi lige prøve her, og så lige se, hvordan den ser ud her. Ja, det er derfor, det der fik mig til at tippe over på den anden side. Fordi den der pickaxe man får, den er helt sort. Og så med backlinge. Og glideren, den er sådan sort-grå.